Jeg har en af mine dejlige sange her fra Nordjylland, og den hedder Put peanut butter og marmelade op i numsen. Eller, det er faktisk en historie, tror jeg det er. Og så, der var engang en lille dreng, der havde en grusom far. Han var sur på sit barn, fordi han lavede puba på gulvet. Og så var han så gal, at han puttede peanut butter i blæen på ham. Og så så det ud, som om han skadede bukserne hele tiden. Og så puttede marmelade op i numsen på ham. Men skægt, så kom politiet og anholdt ham. Og så kørte det sammen med ham, som har gjort babyen. Så han havde blæ på, med brun bag og lidt rødt, tror jeg. Ja, det er sgu nogle hår helt. Den minder faktisk lidt om Harry Potter og Avatar. Det var den sørgelige historie. Det er jeg godt lov for. Det skete faktisk ved mig i dag, selvom jeg er 79 år. Jeg brugte bare en fodbold i stedet for en ske. Så vent lige. Jeg har stadigvæk peanut butter pletter på numsen i dag, så ja, det må jeg undskylde, men farvel.